100 meter, vi kører som, vi vil gerne køre i vores drøm. Stilkarakterkørsel. Ja. Det er vores drømteknik her. Dream teknik. Ja. Vores bedst muligt. Ja. Meget lav. Vi vil gerne køre en maraton lige her. Ja, er det ikke? Er det rigtigt? Så vi kan ikke. Det er 42 km. Men vi har 100 meter her, hvor vi kan køre herned, og vi kan læne over og gøre det helt korrekt. Ja? Så vi skal have lidt i det her 100 meter. Okay? Og jeg skal lige forklare, hvordan vi skaber det her vægtoverførsel. Fordi der er flere af os, der mangler at stå på vores hjul, at trust, ja, stå på vores hjul, eller stå på vores ullesel, ja. Og det kommer fra vores trust, ja, kommer fra at køre i svingene, ja. Så min ullesiden her på venstre side, ja, når jeg kører i livet, jeg skal sætte det ned her og immediately. Sammen, stå på det og sæt vægt på det. Ja, vi sætter det ned og sæt vægt på det. Og sæt vægt på det. Et bog, ja. Den kører rigtig godt, men lidt for sikker. Det er lidt, ja. Det er smukt, det er smooth, det er god teknikken, men det er ikke noget, kraft i det, Dorte. Ja, meget stabilt. God len. Men tog på din ben. Du står på forkert ben. Ja, sæt det ned, sæt det over, sæt det i asfalten. Ja, okay? Lidt passion imellem karrene her. Kom nu. Og kør langsommere. Hvis du kan ikke mærke det, kør langsommere og langsommere, indtil der hastigheden er ned, så du kan føle sikker at prøve noget nyt. Ja? Ja? Man kan ikke lære noget op på 40 km i timen. Nej, man tør ikke. Man tør ikke lære noget nyt. Ja? Jeg skal vise det langsomt som muligt, og jeg skal vise det igen lidt hurtigere, begge to. Og I har lidt erfaring nu med at evaluere, med at se det, med at snakke om det. Så prøv at se dine punkter, dine teknikpunkter på mig. Se dem på mig, ja, når jeg kører.